Sydkamp. Det er Emma. Og vi har lige været op på Mountain-skolen. Og sige hej til vores Nå, vi har lige været op på Mountain-skolen. Og sige hej til vores venner, og så er vi lige op på Ejderskolen. Nu er vi på vej hjem til Josef for at hente hendes cykel, så jeg ikke skal sidde bag på den psykopat. Så skal vi til Engerskolen og hente Danny, og så skal vi på gymnasiet og sige hej der. Og det er egentlig vores pligter for i dag. Vi skal også købe gaver til Clara. Jeg er sikker på, at jeg ser mega godt med lige nu. Josef, så kører du! Hvad? Det er du også. Jeg filmer din røv. Josef, jeg føler mig ikke tryg ved det her. Vil du så køre? Nej, sæt gearet ned eller sådan noget. Jeg overgår ikke at køre. Så er du nede på gear. Ja, og du kører som en brækket arm. Ja, det er en sag. Så hvis du kører værre end en konfirmand uden arm. Ja, det er helt vildt. Fuck. Jeg tror, den her film, ikke også? Det bliver den mest kedelige video, vi nogensinde har optaget. Er det langsomt? Breathe slow. Baby, take it easy. Derhen der er kirken. Er den der kirkebilen? Der står der traktor. Ej, Jose, ikke så tæt ud på kan. Jeg tror, jeg prøver på at holde med på den her. Hvor kæft, du kører. Ej, hvor er det roligt. Prøv se mine nye sko. Ej, Jose, ikke over den der, ikke over den der. Jose, vi væltede. Nå, vi væltede ikke. Jeg tror, jeg pisser i bukserne. Bare en lille smule. Filmer mig selv lige nu. Jeg kan jo ligesom ikke nå med mine arme til der. Og jeg har fundet at... Jeg prøver på det. Se, der bor Benjamin. Der bor Benjamin med alle former. Skal vi zoome ind på formen? Zoom. Hvad? Så er vi i Krage. Se der på! Gæs og heste. Et eller andet sted. Fuck, hvor er jeg bange for heste. Der bor Benjamin. Der bor Benjamin. I sit legehus. Ja. Og deroppe i den der... Deroppe på det der loft der har han bollet Michelle. Ej, han det. For satan. Og vi er det der hø, ja. Ej, prøv at overveje at bolle på det hylder, for ubehageligt det må være. Ekko! Okay, måske ikke så meget, men... Jo, så drømmer jeg ikke om, hvor jeg har i røven. Det tænker jeg faktisk. Ej, jeg tager lige min hænder op under din bluse. Det er varmt. Der er en bil. Ej, det skal... filmer jo bare sådan nogle fremmede mennesker. Say cheese. Smil du på. Er der en til? Seriøst, så er det fuld galof. Kom. Jeg vil gøre noget. Dette er Lille Kreme. Og det der, det er et busstopsted, der hedder Dyssevænget. Det vil sige alt her. Seriøst, alt i Lille Kreme hedder Dyssevænget. Jeg høj, hvad hedder det? Seriøst, hvor er du? Jeg er på Dyssevænget. Ja. Der er det Dyssevænget. Det er også altid også bare Skåne Skovsvej. Vi boede på Nordfældvej, men vi boede i Skåne Skovshus. Ja. Stakgårdsvej. Det er en nederen vej. Nu kommer der en bil. En stor bil. Det var Allan Slik. Allan Slik.
Fy for satan, du er ulækker. Jamen, det er godt. Virkelig. Hvad? Og så kører du kraftemål. Der er Tyresvej. Yay. Josef! Der er Torsvej. Her er der også Torsvej. Øj! Hvad står der? Bys? Torsvej. Skovsvej. Hvor? Der. Du er også derinde på morgenen. Vestervej. Kraften ned. Selvom vi kører mod øst og vest. Plantagevej. Plantagevej. Kørsel til beboerne tilladt. Men alle andre nej. Det der også busstopsted, der hedder Plantagevej. Hvis man ikke overgår at gå hen til det andet. Der er Kviksbar. Og verdens mest nederen pizzeria lige om bagved. Fuck, det er ulækker mad, de serverer derinde. Fy for helvede. Jeg kan godt lide, at stå stille. De cremer i sovsen, det gør. Dine Bill. Det er Torsvej. Og så er vi på Strandvej. Så er vi på Strandvej. Lige pludselig. Så kom der gang ind på det der bedstemor. Jeg filmer lige på hende. Jeg synes, jeg skal lige prøve at se, hvad jeg kan fat i. Så folk lige kan se, hvor gammel hun er. Se, hvor gammel hun er. Hun er gammel. Så er vi hjemme. Her bor Josef. Risiko. Josef, vinker du farvel? Great.